Hej og velkommen til Røgvenrapporten. Lige nu der er vi på væbnemesterskabet, og vi skal ud og lave VM Bingo. Vi skal altså have en masse deltagere til at passe til de her kategorier. I kan lige pause videoen for at se, hvad for nogle kategorier de skal passe ind for. Og så håber jeg altså bare på, at jeg får fuld plade og kan have VM Bingo. Nå, lad os komme ind til København. Hej. Ja. Kunne det være, at I var en patrulje fra min landsdel? Fra landsdel 7? Ja. Er du fra landsdel 7? Ja. Hvad landsdel er du fra, Markus? Ja. Okay, perfekt. Jamen, så får vi krydset den første af her. Uh-huh. Bum. Mange tak. Velbekomme. Hej. Hej. Jeg skal lige finde ud af, hvad jeg gerne vil spørge om. Oh, jeg tror faktisk godt, jeg ved, hvad jeg vil spørge om. For jeg vil gerne høre, om I er en patrulje med en sjov gimmick. Altså, vi har et ret fedt kampråb. Okay. Vi har øre på, altså. Ja. Vi er jo der. Skal vi tage kampråbet? Ja. B-J-Ø siger guld, R-N siger lok, siger guld, siger lok, siger guldlok. Perfekt. Okay, det synes jeg i hvert fald var en patrulje med en sjov gimmick. Mange tak. Hej. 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 Jeg vil bare høre, kan det passe, at I er en patrulje fra Jylland? Ja. Ja, okay. Jamen, så krydser vi lige den af. Mange tak, fordi I vil være med i bingo. Mange tak. Det kommer slet ikke til at virke sådan meget skamagtigt, men jeg kender alle. Det gør jeg jo. Må vi spørge om noget? Ja. Ja. Det er fordi, vi er ude og lave noget VM-bingo. Ja. Og vi skal finde en, som er på sin første VM-finale. Øj. Er der nogen af jer, der er på jeres første? Alle de her. Er I på jeres første VM-finale? Ja. Fedt. Hvordan har det været? Godt. Dejligt. Mange tak, fordi jeg måtte stille jer nogle spørgsmål. Jeg er lige i gang med noget VM-bingo. Må jeg stille jer et par spørgsmål? Ja. Meget hurtigt, ja. Okay. Har I vundet en specialistkategori før? Nej. Er det... hvad hedder det? Er I fra Sjælland? Ja. Ja? Så krydser vi en patrulje fra Sjælland af. Tusind tak. Ja. Jeg er i gang med noget VM-bingo. Må jeg stille jer et spørgsmål? Ja. Kunne det være, at I var en patrulje fra Fyn? Ja. Ja? Men så krydser vi den af. Ja. Fantastisk. Ja. Mange tak. Lad os det. Jeg læser på deres krigsbetegnelse. Hej. Hej. Må jeg spørge jer om noget? Kom med det. Er der nogen af jer, der har været med til at vinde en specialistkategori? Det har jeg! Jeg har vundet det hele! Nej, vi har vundet, min kreds har vundet det hele. Tæller det som specialist? Ej, må jeg så godt tage den? Jeg har jo to spørgsmål. Så bruger jeg lige den. Så du har vundet finalen. Det er basically det hele. Du har været med til at vinde finalen. I 12 så. Altså i corona. Okay, men var du med? Ja, hun var med. Okay. Men er det live? Så har jeg fundet en, der har vundet. Som har vundet finalen. Må jeg lige stille jer nogle spørgsmål? Fordi jeg er på sådan noget VM-bingo. Jeg tænkte på, er der nogen af jer, som har vundet en specialistkategori? Nogensinde. Det har du? Okay. Så får vi et kryds på den. Hvad for en har du vundet? Det er logik. Logik? Okay. En klog en, I har på holdet. Vi er ret langt faktisk. Jeg har faktisk lige fået en række. Wow. Hvad vinder jeg så, Magnus? En sneakers? Yes. Ja, vi mangler 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 endnu. Så det, vi er ikke så langt igen. Men det er okay. Det er halvvejs. Vi vil bare stille nogle spørgsmål. Oh, nej. På noget VM-bingo. Åh, oh, gud. Ja. Hvor lang tid tager det? Det tager 2 sekunder. To sekunder. Og det er der nogen af jer, der subscriber til Røgvenrapporten? Til hvem? Så er det ikke Mathias. Far fanden. Jo, Røgvenrapporten. Subscriber du til Røgvenrapporten? Det tror jeg. Ja, det gør du. Det kan jeg huske, du har gjort. Jamen, min telefon er helt stukket, jeg er ret sikker på, jeg har. Det gjorde du på seniorfestival, det kan jeg huske. Ja, jamen, jeg får i hvert fald notifications. Fedt. Den er der. Den der, ikke? Ja. Okay, jamen, så kan vi jo godt krydse den af på listen. Okay. Bum. Tusind tak, fordi I vil være med. Og et godt væbnemesterskab. Jo, tak. Må jeg lige spørge om en ting, inden I går i gang? Ja. Kan I løse en morsekode? Ja, det kan godt. Prik. Det er rigtigt. Yes. Fedt. Så krydser vi den af.
Vi har lige fået FDF Målev til at løse koden her. Der står hej. Og nu er vi lidt tættere på at få Bingo Bango. Vi er kommet frem til endnu en post, og det ligner, at folk de holder lidt frokost her. Det er jo godt for os, for så er der rigtig mange at spørge. Så lad os bare komme ud og få spurgt nogen. Først så vil jeg gerne lige spørge, hvilken kreds I kommer fra. Tinglev. Tinglev. Okay, er der nogen af jer, hvor det er første gang I er i København? Ja. Ja? Mig og Mathilde. Okay, hvor fedt. Er det fedt at være med til væbnemesterskabet? Ja. Det var dejligt at høre. Så vil jeg spørge, er der nogen af jer, som har et røgvinderrapportmærke på jeres skjorte? Ikke noget mærke? Øv. Er der så nogen af jer, der har været på VM-finalen mere end 3 gange? Ja, det har jeg. Tæller det, når jeg er voksen? Tæller en voksen? Ja, du tæller. Så må jeg stille jer nogle spørgsmål. Jeg er i gang med sådan noget VM-bingo nemlig. Er der nogen af jer, der har røgvinderrapportet mærket? Røgvinderrapportet mærket! Jeg skal lige have et filmning af det. Har du det? Mega fedt! Så kan jeg få krydset endnu en af på min liste. Mange tak, fordi jeg må stille nogle spørgsmål. Og godt væbnemesterskab. Vi er... What? Vi er faktisk kun... Nej, vi var 3 fra. Vi er 3 fra! Men det er også nogle lidt svære nogen, der er tilbage. Vi har, at der skal være en, der iført en væbnemesterskabet t-shirt. Dem har jeg altså ikke set ret mange af. Så skal jeg også finde en deltager med en VM-buff. Det har jeg heller ikke rigtig set. Og så er der nok den sværeste. Og det er, at vi skal finde en, som er spider, eller som bare ikke er FDF'er, som er med her på VM. Det tror jeg er ret svært. Men lad os komme videre. Vi er på VM-bingo. Må vi stille jer et par spørgsmål? Tusind. Bare kom med dem. Vi skal faktisk finde en, som er iført en væbnemesterskabet t-shirt. Og det kan jeg se, det er der faktisk flere af, der er. Perfekt. Så krydser jeg den af. Det var bare det. Jamen, så god tur videre. Tak. Okay, så fik vi krydset iført en væbnemesterskabet t-shirt. Vi mangler deltager med VM-buff og er spider, eller ikke FDF'er. Og vi har lidt travlt nu. Det er nogle lidt svære ting, vi har tilbage, som vi skal have fyldt ud. Så det er spændende, om vi når det. Må jeg spørge om noget? Ja. Fordi jeg har på sådan noget VM-bingo. Og jeg skal finde en deltager, som har en VM-buff. Er nogen af jer, der har det? Jeg har den derhjemme, men... Ja. Men ikke med? Nej. Øv! Og der er heller ikke nogen fra jeres patrulje, der ikke er FDF'er, vel? Jeg skal finde en, som er spider, eller som ikke er FDF'er. Og så skal jeg finde en deltager med en VM-buff. Prøv lige at kigge i mit bagrum. Det her. Ah, nej, desværre. Øv, men mange tak for dedikationen. Det var virkelig sødt af jer. Godt VM. Hej, jeg er på VM-bingo. Må jeg stille jer nogle spørgsmål? Ja. Er der nogen af jer, der har en VM-buff på jer? Nej. Det er sådan en sådan hals af disse? Nej. Er nogen af jer, der har en VM-buff på jer? Nej. Jo. Nej. Hvad? Ej. En hvad? Og der heller ikke er nogen af jer, der ikke er FDF'er, vel? Nej. Nej. Altså, det er jeg jo glad for at høre, men det er lidt ærgerligt for mit VM-bingo. Hej. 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 Vi leger VM-bingo. Er der nogen af jer, der har en VM-buff på jer? Nej. Hej. Er der nogen af jer, der har en VM-buff? En VM-buff, ja. På jer? Nej. Okay. Vi går med at jagte nogen. Fordi vi mangler virkelig nogen, der har en buff. Eller som er spider. Eller i hvert fald ikke FDF'er. Så vi er på vej hen til en ny post. Men vi jagter også lidt et hold lige foran os. Undskyld. Undskyld. Må jeg lige stille jer nogle spørgsmål? Ja. Det er fordi, jeg er på VM-bingo. Er der nogen af jer, der har en VM-buff på jer? Nej, der har vi ikke. Jeg er ikke buffen. Hvad er en buff? Det er sådan en halsedisse. Nej. Nej. Er der nogen af jer, som ikke er FDF'er? Nej. Nej. Ja. Øv. Det går ikke så godt. Vi mangler stadig de 2 sidste, og vi er ved at være ret presset på tid nu. Hej. Hej. Vi er på sådan noget VM-bingo. Ja. Er I postmandskab? Ja, ja. Og er I ikke FDF'er?
vi er ikke selv FDF'ere. Vi har to FDF'ere. Okay. Men så er I jo ikke FDF'ere. Så kan jeg godt krydse den af. Tusind tak. Okay, det var altså sindssygt svært at finde nogle spejdere eller nogen, som ikke var FDF'ere. Men vi fandt noget postmandskab, som ikke selv er FDF'ere, men som har børn til FDF. Så det har vi altså valgt at tælle med. Så nu mangler vi kun én for at få bingo. Må jeg stille jer nogle spørgsmål til noget VM-bingo? Selvfølgelig. Yeah, wow. Jeg mangler kun at få krydset en af, så jeg håber virkelig, at der er en af jer, som okay. har en VM-buff. Nej, det har vi ikke. Okay, jeg ligger derhjemme. Altså, vi har ja, vi har hjemme. Hjemme. Så vi har en. Men den er ikke med. Teoretisk set, vi Jamen, har det en. Kan vi desværre ikke bruge, fordi vi skal se det. Nå. Vi filmer det til en YouTube-video. Det har vi desværre ikke. Nej, det er så fint. Men god tur videre. Tak. Vi er i gang med sådan noget VM-bingo. Mm. Er der nogen af jer, der har en VM-buff? Nej, det er ikke. Jo. Det er ikke det eneste, I mangler. Nej, det er rigtigt. Ja, det er faktisk det eneste, I mangler. Nå, vi er på vej tilbage til VM-pladsen. Posterne, de er lukket, og vi fik altså ikke VM-bingo. Vi mangler et felt, og det er en deltager med en VM-buff. Og det kan godt skyldes, at de ikke har solgt VM-buffs i år. Så vi må prøve igen næste år, og se om vi kan få bingo der. Men hvis I synes, det har været en sjov video alligevel, så kan I lige give den et like. Og hvis I kunne tænke jer at se mig, der prøver en masse VM-poster og får nogle point, så kan I trykke lige her og se den video. Hej!